KB film er taget ned i Mølledammen for at se på skildpadderne og fortælle historien om dem. God fornøjelse. Her i Mølleparken i Sønderborg har der i flere år været skildpadder i Mølledammen. Der er forskellige arter af nordamerikanske terapier, der er blevet udsat af mennesker. De er nu anset for at være en invasiv art i Danmark og burde udryges fra den danske natur. De må heller ikke handle som kæledyr. Tapirerne er rovdyr og lever af alt, de kan gabe over. Derfor kan de gøre utrolig stor skade på den naturlige bestand af for eksempel fisk, padder i dammen. Skildpadderne kan sagtens overvintre i tværle på bunden af søen eller under jorden langs bredden, men de kan ikke formere sig. Vores sommer er ikke tilstrækkeligt varm til, at deres æg kan udvikle sig til små skildpadder. Flere af de lokale stopper op for at sludre om skildpadderne. Det har rigtig hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Selvom de ikke hører til her, er de nu meget fascinerende alligevel. Her ses fire styk ligger og sole sig på grenen i Mølledammen. Her svømmer der nogle skrubtusser rundt i Mølledammen. Her svømmer der to skrubtusser rundt i Mølledammen.
Thank you.